La racedyst al almindelighed er jo en prøve for at vi kan vise, at vores jagthunde de er klar til at gå på jagt, så for at de vil være aborterende. Det er det, det går ud på. Den fynske racedyst har vi i dag her på Strandager Jagtforening og deler med Strandager Skydecenter. Og vi har i dag 6 racer repræsenteret. Der er breton, der er flatmålet, der er labrador, der er ruhåret, der er golden retriever, og så er der den korthårede hønsehund og kleine mønsterlænder.